Vi har købt en croissant og en uden croissant, et uden baguette, si poble. Og det kostede 2 euros. Buen camino, si poble. Vi er nu startet ruten, og vi er på vej op ad et bjerg. Jeg tror, vi har gået 5 km. Og vi er stadig i Frankrig. Hvad giver du ruten indtil videre, ud af 10? På hvilken skala? Bare ud af 10. På hvilken parameter? Vi siger ud af 16. Hårdhed. Ja. For hårdhed? Ja. Han er nok op, ligger nok på 12'er ud af 16. Skønhed? 13. 13, 14, 13,5. Okay, vi går igennem en tordenstorm. Vi kan høre dem sådan rundt om os. Det eneste gode, altså vi er det, ifølge Google er vi det værste sted, man kan være. Ved at være på toppen af et bjerg uden nogen høje ting. Heldigvis har vi Erik med sig, og han er 2 meter høj. Vi er snart ved enden. Vi kan høre en ny tordenstorm i baggrunden, så det handler om at komme hjem. Har du nogensinde hørt om ordet money laundering? Godmorgen, Mathieu. I dag så består maden af havregrød og en chokoladebar, som kommer ned med glasur. Det er super lækkert. Det er næsten ligesom chokolademysli. Vi har startet ruten, og vi skal nu ind og have noget mad i supermarkedet. Sandland sagde, at han kunne godt have brugt nogle vandre på turen, men han fandt en løsning. Ej, der var nogen. Tobias, hvad er status? Vi er gået 10 km. Vi er ved at tabe os. Der er nogen, der... Jeg kan allerede mærke, at jeg har tabt mig rigtig meget. Men på samme tid så har han spist en masse han går efter at være pepperi. Og så Sander spiser han, hvis det ikke sidder ikke rigtig noget der. Jeg køber det, og så lader Sander være med at betale, og så spiser han det hele. Jeg er begyndt at indordne mig til den spanske diæt, til at spise kun hvidt brød og ost og lidt kød hele tiden. This blog is a collection of stories about how it happened. To participate in the adventure, you should start with the first post. You will also find here my songs, which I will play for you. El Ganso. Shout out to this guy. Ja, ham der er gutten. Shout out to this guy. Check him in. Check him. Løber Caminoen. Løber Caminoen. Det er noget, den er købt for 25 kroner inde på staden, det der. Det er klump. Kan I se, hvad den er? Så. Vejret er for sindssygt, men det er også begyndt at blive pissvarmt og pishårdt efter 27 km. Hvad så bloggen? Jeg har 4 km tilbage. Jeg blev sgu lidt sulten, så jeg tror sgu bare, jeg løber resten af turen. Ikke også? Kan I have det? Hallo. I dag så er det tredje vandredag. Og vi har lige fået spist noget morgenmad herinde. Skrevet vores navne på et dansk flag. Det filmer jeg lige. Ja. Danmark, det er meme-land.
Så har vi lige været i Pamplona, og nu går vi igennem Nevada. Hej, Toby Cam. Velkommen. Hov, jeg holder foran mikrofonen. Vi er kommet ud af Pamplona nu, og vi har ikke kontakt til vores franske ven Sasha mere. Eller han stoppede op i Pamplona, og vi går 17 km længere i dag, og han skal kun gå 5 dage, så vi tror ikke, at han kommer tilbage på kors, men vi har snakket lidt om at mødes med ham i Paris på vej hjem, fordi han bor i Paris. Men lige nu har vi egentlig bare 10 km tilbage, og Ruben er ved at få lidt skinnebensbetændelse. Så det, vi håber, vi kan få mad, når vi kommer frem. Og Sander, han giver fortroppen. Ser du tempoet? Og, han sætter tempoet, og nu er vi egentlig bare derudad. What do you call a car that can swim? Little foot. Do you understand it? Do you understand yeah, it? Yeah, yeah, yeah. Explain it. Hey, blokken. Nu er vi oppe på 27 km. Og vi mangler 9 km. Vi har gået 30 km nu. Ja. Ret vildt. Vi har haft... Så skal vi sætte 6 mere. Det var det for de første 3 dage. Nu er vi gået i gang med 4. dagen, og den kan I høre om i næste episode.